Vi skal bevise parabolens toppunkt, og parablen er den graf, der definerer et andengradspolynomium. En parabel kan enten være positiv eller negativ i sin måde at blive vist på. Og toppunktet det er ligesom der, hvor parablen den vender. Og for at finde parabelens toppunkt, har vi en formel, der hedder minus b divideret med 2a minus d divideret med 4a. Og det er sådan set et udtryk for den værdi, der hedder, at toppunktet er lige med xt, yt. Og xt det er minus b divideret med 2a, og yt det er minus d divideret med 4a. Så vi starter med at finde xt. Og xt, det gør vi simpelthen ved at finde tangenten af toppunktet. Det vil sige det punkt, hvor vi kalder det f mærke x, det giver 0. Og når vi ved, at f mærke x det giver 0, jamen så sætter vi det ind i en andengradsligning. Det vil sige, at vi har, og så differentierer vi den. Det vil sige, at vi har f mærke x lige med 2ax plus b. Det vil sige, at det bliver f mærke x lige med 0. Men så skal vi have isoleret x, og det gør vi selvfølgelig ved at trække b fra på begge sider. Det vil sige, at vi tager 2ax minus b, lige med minus b, og så skal vi selvfølgelig have divideret med 2a på begge sider, så du får x lige med minus b divideret med 2a. Så nu har vi den værdi, der hedder xt, og den er essentiel for, at vi kan finde yt, fordi at hvis vi skal sætte den her værdi ind i en graf, jamen så er vi nødt til at have den jo. Det vil sige, at så har vi lige pludselig en funktion, der hedder f i minus b divideret med 2a lige med. Og så har vi vores andengradsligning her. A gange formlen minus b divideret med 2a i anden, fordi det ender i anden, plus b gange minus b divideret med 2a plus c. Og det skal vi selvfølgelig bare have isoleret på god gammeldags vis. Det vil sige, at vi har a gange b i anden divideret med 4a i anden minus b i anden divideret med 2a i anden plus c. Og vi fortsætter, så går vi ned, og så tager vi b i anden divideret med 4a minus 2b i anden selvfølgelig divideret med 2a plus c divideret med 1. Og grunden til at dividere med 1, det er fordi, at så kan vi finde en fællesnævner, som selvfølgelig bliver 4. Det vil sige, at vi får en formel, der hedder b i anden divideret med 4a, den ender vi ikke på, minus med 2 gange b i anden, fordi hvis vi skal gange for at finde en fællesnævner, så skal vi selvfølgelig gange 2a med 2, og det skal vi selvfølgelig også her, så vi får 2 b i anden divideret med 4a plus 4ac divideret med 4a. Det vil sige, at vi får en formel, der hedder minus b i anden plus 4ac divideret med 4a. Og det kan faktisk omskrives til at være minus 1 divideret med b i anden minus 4ac divideret med 4a. Og det her, i parentesen minus b i anden minus 4ac, er faktisk det samme som den form, vi bruger til at finde diskriminanten i en andengradsligning. Det vil sige, at vi kan faktisk skrive den som minus d divideret med 4a. Og det er jo faktisk det, vi leder efter, i og med, at vi ved, at yt, altså y's toppunkt, er minus d divideret med 4a. Så nu har vi fundet xt, som er minus b divideret med 2a, og vi har fundet yt, som er minus d divideret med 4a, så har vi sådan set bevist parabelens toppunkt.